Hej. Jeg vil vise dig et lille trick, som jeg selv bruger derhjemme i min hverdag, når jeg ikke lige orker at stege mine kødboller på en pande, og det skal gå lidt hurtigt. Så bruger jeg det her trick til at få hverdagsmaden samlet. Og det er egentlig meget simpelt, og du kan bruge hvilken som helst slags olie. Det her det er olivenolie, du kan bruge sesamolie, rapsolie, hvad du nu tænker passer til dine kødboller. Og så smører jeg mine hænder ind i olie. Sådan der. Og på den måde så kan jeg ligesom sikre, at mine kødboller de steger rigtig pænt i ovnen og bliver flotte runde og gyldne. Nu laver jeg runde kødboller, fordi det er sådan nogle asiatiske normer, men du kan også sagtens stadig bruge skeen her til at folde dem. Det vigtigste er bare, at du får coated kødbollen med olie. Så synes jeg, det giver en rigtig flot stegeskorpe, selvom de er ballade i ovnen. Og så kan de jo passe sig selv lidt. Og undervejs der putter jeg mere olie på hænderne, hvis jeg føler, at farsen er ved at sætte sig for meget på håndfladerne. Så er det bare fortsat derudad. Og efter du har formet alle dine kødboller, det kan jo være italienske kødboller med lidt brødkrummer i. Det kan være asiatiske. Her har jeg teriyaki-sauce i. Eller krydderurte kødboller. Så skal de i ovnen. Og jeg plejer at stege mine ved ca. 200 grader og så varmluft, så de får sådan rimelig god varme. Og så skal de bare i ovnen. Så har kødbollerne været i ovnen, og jeg synes selv, de er blevet rigtig lækre, stegte, selvom at de har været i ovnen. Så det var altså mit lille fif. Og nu vil jeg lige anrette dem med, jeg har lavet en nudelsalat, fordi det er asiatiske kødboller. Og så kommer der lige et par kødboller ved siden af. Velbekomme!